ja, vi sneer bare nogle gange om. Nogle gange så har vi simpelthen taget ja. Hun er også, det er jo ikke fordi hun ikke får det mad, hun skal have. Hun er en lidt anden type hende, og så de to drenge, som er lidt klædte. Nej, og ham der, og så og så hans bror.